information, du snakker med Benjamin. Hvad skal jeg gøre mig selv? Jeg overvejer at sælge mig. Jeg har følt mig rigtig meget nede på det seneste. Det stresser mig. Okay, hvordan kan det være? Jeg har ikke kunnet sove de sidste par uger. Min kæreste kommer aldrig hjem længere. Du har en kæreste. Hvad hedder hun? Jana. Skal du hende? Tror jeg. Hun er utro med en eller anden fyr, der hedder Mads. Hvor bor du? Jeg bor på Kampdalen 38. Hvilken by? I Herlev. Er du hjemme lige nu? Ja. Jeg fik forresten aldrig dit navn. Simon Larsen. Okay Simon, hvor lang tid har det stået til med kæresten? Altså, hun har været utro i snart et halvt år. Hun tror jeg ikke ved det. Jeg var oppe og skændes meget. Hun sagde, hun har det bedre uden mig. Okay. Tager du noget medicin? Nej. Har du noget ved dig lige nu, som du kan bruge til at begå selvmord? Jeg har en pistol. Jeg tror stadig, den er ladt. Okay. Og hvor gammel er du, Simon? 17 til april. Og hvad med din kæreste? Hun fylder 17 i dag. Har du snakket med hende for nylig? Ja, vi var på skin i morges. Hun kom hjem klokken 4 i nat. Jeg er ret sikker på, at hun havde knippet med Mads. Har hun sådan, du tror, hun er utro med? Jeg er 100% sikker. Jeg vil være helt ærlig og sige lige nu, at jeg tror ikke, jeg har fået noget af den her samtale. Jeg tror, jeg springer ud i det. Politiet er på vej, Simon. Og ham Mads, jeg snakkede om, ikke? Jeg dræbte ham i morges. Hallo? Hallo? Hallo, sagde politiet var på vej. Jeg er overhovedet deprimeret. Jeg har ikke dræbt ham der, Mads. Det er bare et prank, Cole. Det er bare et prank. Det er bare en prank.